Dag YouTuber. Nu skal vi bare ender med rigtig gode venner til at lave en test af vi prøver nu at teste nogle skøre ting med mig og min ven. Vi tester og prøver at lave nogle test, hvor vi prøver at lave nogle syge drinks ud af energidrik og cola. Så man kan rigtig bruge med Mythbusters. Ja, Mythbusters. Hvis I abonnerer den her og like, så kommer der flere. Ja, så kommer der flere, og jo flere likes, jo flere. Jo mere vil vi lave. Jo mere laver vi. Vi kan også lave syge ting, hvis vi vil have det. Ja, vi kan lave flaskebomber med 10 og og kugler. Men bare på det her, så vil vi rigtig glade, og nu prøver vi at lave et test YouTuber. Og I kan like, og I kan huske. Indtil videre, ja. Så vi putter alt i. Hvis I abonnerer dem og giver nogle flere likes, så tror jeg, at vi får... Specielt IQ. Ja, IQ Miller og Spørg Kasper og Morten Mønster og alle de andre. Hvis I kan det, så vil vi rigtig glade. Og vi ses næste gang. Hvis mig og Hans skal være sammen igen, så ses vi næste gang. Det hedder, at man skal teste først. Ja, vi tester den her fast. Hvad tager tester? Det gør jeg. Så langsomt åben, for jeg har lige rørt rundt, for at det kan blive galt. Der sker ikke noget. Så prøver det en test, YouTuber. Hihihi. Hvad smager den af? Den smager lidt af... Hvad er der ikke for Ja, den er ret god. I går ned i Netto, så kører I X-Ray og... 2 gange 9, grøn og rød. Ja, og så bare 6. Ja, og 6 små. Yes. Så vi ses ude på den anden side. Vi ses. Hej.